God aften, her er TV-avisen med den sene nyhedsoversigt. Fire gidseltagere i Rusland flygtede i aften, efter de med helikopter landede i den lille by i den russiske republik Dagestan. De fire mænd holdt i 4 dage 15 personer, heraf flere skolebørn, som gidsler. Gidslerne var gradvist blevet løsladt inden 2 helikopterpiloter, som de sidste blev frigivet, før gidseltagerne stak af. Gidseltagerne har fået udbetalt $10 millioner, det svarer til 67 millioner kroner, og russiske tropper er nu sat ind i jagten på de 4 gidseltagere. Nye kampe brød i aften ud i Sarajevo, oplyser øjenvidner til nyhedsbyråerne. 17 mennesker blev såret under kampene, der fandt sted på trods af en aftale om julevåbenhvile mellem parterne. De seneste dages kampe i Sarajevo har ødelagt både vand- og strømforsyningen. Flere tusinde flygtninge fra Kosovo-provinsen i det tidligere Jugoslavien betaler hver måned en særlig krigsskat af de lommepenge, de får i Danmark, skriver Jyllandsposten mandag. Flygtningene opfatter deres land som besat af serberne, og pengene går til den politiske kamp. Hver flygtning indbetaler 3% af deres indtægt til en postgirokonto, og hver måned bliver der sat op mod 30.000 kroner i alt ind på kontoen, oplyser lederen af Kosovo Information i Danmark, Ritza Niki, til Jyllandsposten. Egypten har mistet næsten 9 milliarder kroner i turistindtægter i år. Den egyptiske turistminister sagde i dag, at de shia-muslimske fundamentalisters voldskampagne har reduceret indtjeningen med 42% i forhold til sidste år. 7 turister er blevet dræbt i Egypten, siden militante muslimer for et år siden startede en voldelig kampagne for at vælge præsident Hosni Mubaraks regering og i stedet at omdanne Egypten til en islamisk stat. En kvinde og 2 mænd omkom i morges på grund af en voldsom brand i en etageejendom i Nykøbing Falster. Kvinden indebrændte i sin lejlighed, men de 2 mænd omkom, da de sprang ud fra anden sal for at undgå flammerne. En 3. mand overlevede et udspring fra den brændende ejendom. Både 1. og 2. sal styrtede ned i stueplan. Branden menes at være opstået på grund af et glimt stearinlys. Michael Laudrup er blevet kåret som den 5. bedste fodboldspiller i Europa. Robert Baggio fra Juventus er blevet kåret som den bedste fodboldspiller. Dennis Bergkamp fra Inter er kåret som nummer 2, mens Eric Cantona, Manchester United, er blevet nummer 3. Det er det franske fodboldmagasin France Football, der står for kåringen. Vi slutter med en vejrudsigt. I nat fortsat lidt nedbør, i morgen skyde, og i løbet af eftermiddagen kommer der slud eller regn i de sydøstlige egne. Temperaturer hele døgnet mellem -2 og +3 grader. Vinden bliver let til frisk fra nordøst og øst. Der er sne og isglatte veje i Nord-, Midt- og Vestjylland, samt pletvis sneglatte veje omkring Aarhus, Horsens og Vejle. Vi har ikke mere til denne nyhedsoversigt. TV-avisen er tilbage igen i morgen, første gang kl. 18 på gensyn. Det er Gregory Peck, der spiller hovedrollen i den amerikanske western Det Blodige Spor, som vi sender nu. Det er fortællingen om en spejder for den amerikanske hær, der på sin sidste mission møder en hvid kvinde på flugt for indianerne.